Jeg vil gerne vise, hvordan jeg samler masker op til bærestykket i det her kantbånd, som jeg har lavet i forbindelse med min fungus sweater vinik. Og jeg har min fine linkekant der, og så har jeg den her kant, hvor der skal samles masker op. Og jeg starter lige med at putte maskerne over på den rundpind, jeg skal bruge til at strikke mit bærestykke med. Det gør jeg bare ved at sætte maskerne over på den. Ja. Og den sidste. Sådan der. Så for at det passer med, at maskerne kommer til at ligge pænt flat herhen langs kantbåndet og ligesom fylder det samme som kantbåndet var, så samler jeg tre masker op, springer en maske over her på kantbåndet, og så samler jeg tre masker op igen. Jeg starter lige med at hive dem her ned, så de er på vejeren, så jeg har min pind tilgængelig her. Og den første maske, som jeg samler op, den ligger her. Og den næste, den er lige ved siden af der. Og nummer 3, den er her. Godt, så er det så nu, jeg springer en over. Det er tydeligt at se, at nummer 4 ligger der. Det er den, jeg springer over. Og så går jeg hen til det næste maskehul i stedet for der. Og så samler jeg igen tre op. 1. 2. Hov. 2. Og 3. Så skal jeg igen springe et maskehul over det. Jeg tager det ved siden af. 1. Og så igen bare 3 stykker her ved siden af hinanden. Og så kan man... Ej, jeg tager lige 3 til. Så springer jeg et maskehul over. Det er det, der ligger der. Det der. Og så tager jeg den næste herover. 1. Siden af. Og ved siden af. Sådan der. Så kan man se nu, hvordan der ligesom er, at maskerne ligger 3 og 3 sammen, og så er der lidt et mellemrum der, ikke?